Hej og velkommen tilbage. Midt i juleræset, der bliver vi også nødt til at huske nytår. Og inden alt lukker ned, og du spiser dig tyk og fed og åbner gaver og bytter dem igen, så synes jeg lige, du skal have en inspiration til en nytårsmakeup. Og nytår for mig handler jo om at have krudt på et eller andet sted i ansigtet. Enten har jeg vilde læber, eller også har jeg vilde øjne. Det jeg vil lave i dag, det er vilde øjne. Og når jeg siger vild, så er det jo stadig ikke vildt, fordi jeg er over 45. Så det her, det er en voksen, lækker makeup til en kvinde, som ikke skal se super rynket og super over made up. Jeg har allerede hud på. Hvis ikke du ved, hvordan man laver det, så se alle mine 6074 andre film, jeg har lavet om hud. Altså det jeg gør, det er min elskede primer, en paint pot fra MAC. Jeg bruger mine fingre, for det må jeg godt, når det bare er eye primeren. Jeg har selv købt en ny øjenskygge, som jeg har forelsket mig meget i. Du kan se, den er næsten ikke brugt. Den hedder Havana fra MAC, og det er guld og glitter, og det er helt fantastisk. Og det her, det er hæftigt. Lige når jeg smækker den på, så tænker du, okay, nu har jeg ikke særlig meget globelinje den her dims herop. Så jeg lægger bare den her mørke på hele øjenlåget. Det jeg gør, kan du se, jeg bare kører herinde, lige under øjenbenet. Og du skal ikke være så bange, jeg kører frem og tilbage, så flytter jeg min pensel, og så kører jeg udefra ind i runde bevægelser. Hvis jeg så gerne vil have det lidt blødere, tager jeg lige min finger. Nu er jeg lige i gang med at lægge den samme farve nedenunder. Jeg bruger sådan en lille skarp kort pensel her, og jeg lægger mig simpelthen ned under vipperne. Nytår forbinder mange med sådan noget guldstøv, sølvstøv, glimmerstøv, og det er jo et mareridt at få i sit tøj og i sit gulvtæppe og sit hjem bagefter. For det andet er det super svært at fordele. Så den her fra eyeliner fra Urban Decay, som er sådan en lille, du ved, ligesom flydende eyeliner. Og det her, ikke, det gør, at du helt automatisk bliver festens midtpunkt. Mens den lige tørrer nu, så vil jeg bare sige til dig, når man har sådan noget skrald på øjnene, om det var endnu mørkere eller endnu mere glitter, jeg synes faktisk, der mangler lidt over på den her, så skal du huske at lade være med også at lave mørke læber. Så er det faktisk rigtig flot at holde den nu. Du giver den lige en tur til her. Den er pænt. Så derfor holder jeg mig til, inden det her er min favorit lip liner stadigvæk fra MAC. Den hedder Spice, og den har eksisteret i 3000 år. Jeg kan godt lide den her, fordi den er næsten sådan lidt læbefarvet. Lidt mere rød end læbefarvet. Nu bruger jeg bare en helt almindelig gloss. Så håret nede. Og selvom jeg havde mascara på fra i morges, når man har lagt sådan en festlig makeup, så må man godt lige lægge et ekstra lag på. The Real Benefit yndlingsmascara over dem alle. Ordentlig lag på. Husk at komme helt ind der, hvor vipperne sidder fast. Det var en lille, hurtig, hvad skal vi sige, plus 35 nytårsmakeup. Husk noget shine, husk noget balance, mørk lys, husk ikke både læber og øjne samtidig. Lækkert hår, højt humør, højt selvtillid og velkommen ind i 2018.